200 udsagnsord, dansk arabisk, dag 30. At måtte. Yumkinuni, jeg må. At nærme sig. Aqtaribu, jeg nærmer mig. At opføre sig. Tasarrafu, jeg opfører mig. At oplade. Ashhinu, jeg oplader. At oversætte. Utarjimu, jeg oversætter. At planlægge. Ukhattitu, jeg planlægger. At præsentere. Uqaddimu, jeg præsenterer. At prøve. Uhawilu, jeg prøver. At putte. Adaw, jeg putter. At regne. Innaha tamtir, det regner. At rejse. Usafiru, jeg rejser. Jeg rejser. At reparere. Uslihu, jeg reparerer. Jeg reparerer. At reservere. Ahjisu, jeg reserverer. Jeg reserverer. At respektere. Ahtarimu, jeg respekterer. Jeg respekterer. At ringe. Attasilu, jeg ringer. Jeg ringer. At rydde op. Urattibu, jeg rydder op. Jeg rydder op. At ryge. Udakhinu, jeg ryger. Jeg ryger. At råbe. Asihu, jeg råber. Jeg råber. At samarbejde. Ata'awanu, jeg samarbejder. Jeg samarbejder. At savne. Ashtaku, jeg savner. Jeg savner. At se. Ara, jeg ser. Jeg ser. At se tv. Ushahidu tilfas, jeg ser tv. Jeg ser tv. At sejle. Ubhiru, jeg sejler. Jeg sejler. At sende. Ursilu, jeg sender. Jeg sender. At sidde. Ajlisu, jeg sidder. Jeg sidder. At sige. Aqulu, jeg siger. Jeg siger. At shoppe. Atasawwaru, jeg shopper. Jeg shopper. At ske. Yahduthu, det sker. Det sker. At skifte. Uriyeru, jeg skifter. Jeg skifter. At skinne. Tushriku, ashems. Solen skinner. Solen skinner. At skrige. At skrige. Asrukhu, jeg skriger. Jeg skriger. Jeg skriger. At skrive. At skrive. Aktubu, jeg
skriver. Jeg skriver. Jeg skriver. At skynde sig. At skynde sig. Usrya'u. Jeg skynder mig. Jeg skynder mig. Jeg skynder mig. At skille ud. At skille ud. Uabbehu. Jeg skiller ud. Jeg skiller ud. Jeg skiller ud. At skære. At skære. Aqta'u. Jeg skærer. Jeg skærer. Jeg skærer. At skændes. At skændes. Ujadilu. Jeg skændes. Jeg skændes. Jeg skændes. Jeg skændes. At slappe af. At slappe af. Astarihu. Jeg slapper af. Jeg slapper af. Jeg slapper af. Jeg slapper af. At slukke. At slukke. Utfiu. Jeg slukker. Jeg slukker. Jeg slukker. Jeg slukker. At slutte. At slutte. Antahi. Jeg slutter. Jeg slutter. Jeg slutter. Jeg slutter. At slå. At slå. Atrubu. Jeg slår. Jeg slår. Jeg slår. Jeg slår.